opfordringen, den tager vi selvfølgelig imod. De indsamlede penge, de går til Muskelsvindfondens arbejde med at bekæmpe sygdommen ALS. For at sende stafetten i den gode sag videre, så vil vi gerne nominere fritidsklubberne Krudtuglen og Appeltræet i Helsingør, samt vores gamle leder Paul Vinding, som selvfølgelig ikke undslipper den her channel, bare fordi han gik på efterløn. Er vi klar til gruppebillede? Ja, så tager vi. Så. Og vi er selvfølgelig fritidsklubben Fiolen.